Der er noget, der tænder mig, når du smiler. Hallo, så her. Jeg skal til at lave min nye musikvideo, og det kunne være super fedt, hvis I alle sammen gør hjælpe mig. Den sang, jeg skal lave min musikvideo til, det er sangen, der hedder Når du rører mig. Den betyder meget for mig, fordi at nu har jeg jo et langdistanceforhold, og det kan godt være rigtig svært nogle gange, og det er ikke altid, man ligesom forstår ind i sit hjerte, hvor meget personen egentlig betyder for en. Den handler også om, at man pludselig indser, hvor meget et andet menneske kan røre en på punkter, man aldrig havde troet, man skulle blive rørt. Det, jeg rigtig gerne vil have hjælp fra jer af, det er, at I skal uploade nogle videoer til mig, hvor I viser de ting, som rører jer mest. Det kan fx være, at du har lyst til at uploade videoer, hvor du sidder og kysser med din kæreste, eller du er ude at bowle med veninderne, og I har det virkelig fedt, eller du sidder hjemme i sofaen med din familie, og ligesom du kan mærke varmen fra dem, og du bare synes, at der er ikke noget bedre i verden end det her. Eller du kan også bare synge med på min sang og udtrykke følelserne igennem den. Alle de videoer, der er blevet uploadet, dem sidder jeg og nogen fra mit pladeselskab og tjekker igennem. Og ud af alle videoerne, der kommer, der vælger vi nogen ud, som kommer med i min nye musikvideo. Man kan selvfølgelig også vinde noget. Og vi trækker lod iblandt alle dem, som har uploadet videoer. Og man kan blandt andet vinde en HTC mobil. Man kan også vinde at være den første, der overhovedet ser musikvideoen sammen med mig. Gå ind på callme.dk, og så kan I se alt, hvad man overhovedet skal gøre. Jeg glæder mig helt vildt meget til at se, hvad I får uploadet, så vi sammen kan lave en helt fantastisk musikvideo.